Nu skal vi se på polynomier af højere grad end 2. Og du kan jo nok huske, at andengradspolynomiet, sådan lidt som det her, det har højst 2 rødder. Ligeledes gælder der, at et n-gradspolynomium, det er det, vi har stående her, det er altså en funktion på denne form, og graden af polynomiet er afgjort af eksponenten til den højeste potens af x. Så det her kalder vi et n-gradspolynomium. Jamen, der gælder om n-gradspolynomiet, at det har højst n rødder. Så det vil sige, at et 5. gradspolynomium har højst 5 rødder, et 7. gradspolynomium har højst 7 rødder, osv. Man skal lige huske, at koefficienten til den første x i n'et her, den er altid forskellig fra 0. Og eksponenterne heroppe, det er heltal, der er større end 0. Udover at vi ved, hvor mange rødder et polynomium højst har, så ved vi faktisk også, at polynomier af ulige grad, de har mindst én rod. Hvorimod polynomier af lige grad, de kan godt have 0 rødder. Lad os lige se et eksempel på et polynomium af ulige grad. Det har vi her. Det er et 3. grads polynomium, og vi ser, at grafen for polynomiet skærer x-aks 3 steder. Det vil sige, at polynomiet har 3 rødder. Nu har vi parallelt forskudt grafen nedad, og så ser vi, at den skærer x-aksen 2 steder. Så dette 3. grads polynomium har altså 2 rødder. Og endnu en gang har vi parallelt forskudt grafen nedad, og nu ser vi, at den skærer x-aksen 1 sted. Så det sidste 3. grads polynomium her, det skærer x-aksen, det har 1 rød. Og vi kan se, at vi vil ikke kunne parallelt forskyde grafen på en sådan måde, at den aldrig skærer x-aksen, for grenene de vender hver deres vej. Og det betyder, at grafen altid vil skære x-aksen mindst et sted. Og det er simpelthen derfor, at vi ved, at polynomier er ulige grad, for det gælder for alle polynomier af ulige grad, at grenene vender hver deres vej. Så det er derfor, vi ved, at de har mindst én rod. Polynomier af lige grad derimod, de kan godt have 0 rødder. Her ser vi eksempelvis grafen for et 4. grads polynomium f af x, og vi kan se, at den skærer ikke x-aksen på noget tidspunkt. Det betyder, at polynomiet har 0 rødder. Og det er altså fordi, at grenene de vender samme vej, så er det muligt, at den ikke skærer x-aksen. Der gælder for polynomier af højere grad end 4, at de har ikke nogen generelle løsningsformler, som anden grads polynomiet for eksempel har. Men hvis de har løsninger, det vil sige, hvis de har rødder, så kan man bestemme dem ved hjælp af sit kastværktøj, for eksempel ved at bruge solve-funktionen. Desuden så kan alle polynomier, som har rødder, faktoropløses, ligesom vi gør det med anden grads polynomiet. Der kan man igen faktisk bruge sit kastværktøj direkte til at faktoropløse polynomiet ved at bruge faktorfunktionen.